En sønner. Syng sammen. Nej, det er din tur. Nej, det er din tur. Nej, det er din tur. Ørkenens sønner, ørkenens sønner, ørkenens sønner, ørkenens sønner. Så er det din tur. Sønner. Mere. Nej. Okay, så er det faktisk tur. Ørkenens sønner, ørkenens sønner, ørkenens sønner. Så er det din tur. Hvad er det? Nej. Syng sammen. Nej. Jo. Nej. Hvem er det der? Hvad er det? Hvem er det? Han skal læse først. Hvad? Hvis jeg vil læse bare. Hvad hedder din her? Kan du godt lide Ørkenens Sønner, Elliot? Ja! Okay. Altså, det der er den sønner, der Ja. gør det. Det der kan ikke den sønner, lige der er den Hvor kan man se ørkenens sønner henne? Lige deroppe, Og hvor henne også? og der og lige oppe. Hvem har Ørkenens Sønner? Det har mig. Har du? Ja. Hvorhenne? Deroppe. Okay.